Vi er nu kommet til det tidspunkt på dagen, hvor deltageren skal hjem, og her skal deltageren selvfølgelig tjekkes ud, så vi kan registrere blokgenstande og andre spilrelaterede ting ved deltagerens karakter. Så hvis jeg indtaster for eksempel, lad os tage Frederik Gad som eksempel, nummer 148, spillernummer, så kommer vi direkte ind på Frederik Gad, så vi kan se de samme ting, som man kunne gå indtjekningen, lige ud over andre oplysninger, som plejer at stå herovre. Her kan vi så gå ind og sige, at Frederik Gad har åbenbart fået den her, der hedder blokgenstand 34, så den skal han selvfølgelig have tildelt. Og så, han har også skødet 1. Og måske tænker man lige over, det havde han så ikke alligevel. Så vælger vi da bare at fjerne det igen. Og her kan du så også tildele selvfølgelig flere spilpenge. Jeg siger, han har rigtig mange af dem. Og han har også som egen del en sko. Og så kan man så hernede se, hvor mange EP deltageren får indsat på sin karakter, når man tjekker deltageren ud. Og så trykker man simpelthen bare tjek ud.